Ja, så vil jeg byde velkommen til endnu et spændende arrangement i High Vibration på Møen. Vi skal denne gang kigge på et fænomen, som ofte er blevet omtalt som guddommelige samtaler. Guddommelige samtaler er en række bøger, som er skrevet af Neil Donald Walsh, efter han havde nogle ret specielle oplevelser. I virkeligheden hedder de samtaler med Gud og en række andre ting. Som I kan se her, så er der udkommet en stribe bøger, som stammer fra nogle samtaler, som denne Neil Donald Walsh tilsyneladende har haft med Gud. Det kan selvfølgelig lyde mærkeligt, om man kan det. Men det startede med, at Neil Donald Walsh, som tidligere arbejdede som radiomand eller radiokommentator, og blev arbejdsløs og var kommet i nogle vanskeligheder. Og det slog ham ud i en sådan grad, at han søgte at få svar på en række spørgsmål ved at sidde og skrive det ned på en blog. Mange mennesker har glæde af at stille spørgsmål via papir og blyant. For når man skriver sine problemer ned, vil man meget ofte finde løsningen helt af sig selv. Ofte fordi man måske bliver inspireret intuitivt til at se svaret lidt tydeligere. Det Neil gjorde var, at han stillede nogle spørgsmål, der sagde, skal jeg virkelig aldrig have held med mit liv? Skal jeg aldrig kunne blive lykkelig? Skal det aldrig lykkes mig at finde en partner? Skal jeg altid have vanskeligheder? Det sidder han en sen aften og skriver i et halvmørkt rum, hvor han ved, at han er den eneste til stede. Og derfor undrer det ham, da han pludselig hører en stemme i mørket, der siger, vil du virkelig have svar på alle de spørgsmål? Og han vender sig selvfølgelig rundt for at se, hvor stemmen kom fra, og kunne konstatere, at han var alene i rummet, men stemmen var alligevel i rummet. Så han tager sin blok, sin pen, og så skriver han, ja, det vil jeg helvedes gerne. Og overrasket bliver han selvfølgelig, da han pludselig mærker, at hans hånd begynder at skrive sig selv. Det er det, vi kalder automatskrift. Og det, hånden skriver, er, hvorfor vil du ikke himlens gerne? Det lyder selvfølgelig lidt mere positivt, helvedes gerne. Og det overrasker ham, for det var i hvert fald ikke noget, han kunne have fundet på. Så han er klar over, at en eller anden styrer hans hånd. Så han bliver nysgerrig og skriver så, hvem taler jeg med? Og nu skriver hånden igen. Denne gang skriver den, når du stiller spørgsmål til Gud, så er det selvfølgelig Gud, der svarer. Til det skriver han så, det kan Gud da ikke. Hvorpå hånden svarer, lad være at fortælle mig, hvad jeg kan og hvad jeg ikke kan. Og i øvrigt gør dig selv den samme tjeneste. Og her ligger der jo egentlig et dybsindigt svar, for det vi mennesker er egentlig rigtig gode til at fortælle os selv, hvad vi ikke kan. I stedet for at øve os lidt på at fortælle os selv, hvad vi kan. Og disse få sætninger bliver så starten på en samtale, som strækker sig over flere år. Neil fortæller om sin tvivl, om sin skepsis, sine problemer, og alle sine spørgsmål til livet i almindelighed. Og der bliver ikke sparet på papiret. Gud svarer side op og side ned med en masse forklaringer, som giver god mening. Noget, som opløfter læseren. Noget, som giver os forståelse af, hvad det egentlig er, der foregår i vores univers. Det første, der sker, er, at der kommer tre bøger ud af det, som vi har så på dansk valgt at kalde guddommelige samtaler, men så på engelsk hedder samtaler med Gud, Conversations with God. Disse tre bøger, som var de første, var faktisk gruppeopdelt på den måde, at den første bog handlede meget om personlige problemer. Det handlede om, hvordan vi mennesker fungerer sammen med hinanden, hvordan vi løser vores personlige problemer, hvordan vi lærer af dem først og fremmest, og budskaberne i alt, hvad der sker omkring os. Den anden bog beskæftiger sig mere med globale fænomener. Den beskæftiger sig med, hvad det egentlig er, vi bliver udsat for, eller hvorfor vi tillader ting at ske. Først og fremmest så påpeger Gud, at mange af vores problemer skyldes vores egne tiltag, noget vi gør, vores reaktioner, vores handlinger. En anden ting er mangel på samme, nemlig at vi ikke siger fra, at vi tillader, at vi lukker øjnene for og lader andre køre vores liv. Og her påpeger Gud jo blandt andet, at mange af vores problemer på denne planet skyldes faktisk, at der er nogen, der har økonomiske interesser i at manipulere med os. Og han nævner selvfølgelig storkapitalen, han nævner medicinalindustrien, og han nævner en hel række andre ting.
religioner osv., som alle har en interesse i at få deres synspunkter igennem og manipulere os til at følge dem. Og det er den anden bogs hovedbudskab, og her kan man læse en masse om, hvad vi burde have gjort, hvad vi kunne have gjort, og hvad vi bør gøre fremover for at rette op på det. Den tredje bog, den handler om globale, ikke om globale, men om universelle problemer. Og der stiller Neil Donald Walsh en række spørgsmål om, er der liv i universet? Hvor kommer vi fra? Hvor går vi hen? Hvis der er liv i universet, hvordan lever så andre og intelligensvæsener? Og forbløffende nok, så får han en masse forklaringer på, at der findes højt udviklede væsener i vores univers, som har langt mere forståelse for universet, langt mere viden, og generelt er noget, vi burde lære lidt mere af. Og det giver en meget dyb forståelse af, hvem vi er, hvorfor vi er her, den højere mening med vores tilstedeværelse på denne planet. Så disse tre bøger var for så vidt fundamentet for hans videre skribentvirksomhed. For han fortsatte med at skrive, da han var færdig med de tre hovedværker, med en række bøger, som omhandlede det forhold, vi har til Gud. Et forhold, som Gud påpeger, er meget misforstået. Han mener, at vi har totalt misforstået, hvem og hvad Gud er. Han har skrevet flere bøger om det også. Der er en, der hedder Tomorrow's God, den er ikke oversat til dansk endnu. Og der fortæller han om morgendagens opfattelse af Gud, som noget helt andet end det, vi har i dag. Nemlig en bredere forståelse af, at alt, hvad du kigger på, er i virkeligheden Gud. Og så er der venskab med Gud, samvær med Gud, et med Gud, de nye åbenbaringer osv. En lang række bøger, som giver os indblik i vores univers. Og hvordan dette er udmøntet i vores dagligdag. Hvordan vi rent faktisk kan konstatere sandheden i disse bøger ved at kigge på vores dagligdag og se, hvad der sker omkring os. Det er det, jeg vil fortælle mere om dybgående på et foredrag i High Vibration Center på Møllen. Så har du mulighed for at komme forbi Strandskovvej 3 i disse by på Møllen, så vil du få en oplevelse af denne helt nye åbenbaring af vores univers, og hvem vi i virkeligheden er, og hvorfor vi er her, og hvordan vi kan gøre det bedre. Så kig ind.